Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. What is up, all you sexy motherfuckers? På tur med Lebors, sagde KA-chefen. Melanie op i den her, og vi er på vej. Åh, ja. Til noget, der står mit hjerte nært. Traktortræk. Har lugt allerede lort? Det er det. Har lugt ikke af lort? Nej, har lugt ikke af lort? Nej, der lugter ikke rigtig af lort. Hvad lugter så af? Det ved jeg ikke. Penge. Natur. Ja, okay. Den jyske muld. Jeg ved det ikke. Det var lige meget. Vi er i hvert fald på vej til traktortræk. Jeg fucking glæder mig. Det har jeg ikke været til i 1000 år. Og med det samme, vi hørte om det, tænkte vi, prøv at have vloggen, kanalen, jer vil fucking elske at komme med til traktortræk. Så vi skal op, nyde det, hænge lidt ud. Og ja, så prøv at se, om vi kan få noget fed video i kassen til jer på den her bonusvlog. Igen, tusind tak, fordi I følger med. Husk, lav nu lige en My Story på jeres Instagram af, at I sidder og ser Team Loud & Proud på YouTube. Og tag loudandproud.dk på Instagram, fordi så kan vi reposte jeres story på vores story. Så sørg lige for at gøre det. Og lige om et øjeblik, så tror jeg lige, at vi lige rykker nogle donations-shoutouts, for dem skal vi fandme have på de her bonus-vlogs. Det ved I. Skud ud til Trailer Nord for at sponsorere den her vlog. Uden Trailer Nord, hey. Altså, vloggede vi nok stadig, men vi er glade for at have dem med ombord, fordi de er fucking cool, og de er med på at lave nogle af de her sindssyge ting, vi er. Husk, der er masser af merchandise på lager. Shoppen er lige rundt om hjørnet. Og til Carson Coffee, sæsonafslutning 16. oktober, kommer vi i fucking stor stil. Masser af merch. Så lidt røven derop og være nogle af de første til at købe en Team Loud & Proud hoodie og den slags. Så lad os lave de fucking shoutouts. Lean the fuck back. Here we go, chefen. Kast nogle fucking... Og så er det tid til et par skud ud til jer, som har været så fucking sprøde og support den her kanal. Der er selvfølgelig også sindssygt mange, der supporter direkte med superchat på vores livestreams. Og jamen altså, mega mega respekt og taknemmelighed ud til jer. Det betyder meget for, at vi kan blive ved med at gøre det, vi nu engang gør. Og til dem, som har valgt at donere på MobilePay 0659TC. I ved kender det efterhånden. Hvis man donerer mere end 20, så får man til fucking shoutout. Så Michael, Sønderholm, Carsten, tusind tak for donation. Der står ikke noget, og når der ikke står noget, så siger jeg bare tusind tak. Philip Henrik Thomsen, FKN elsker jer. Sådan. Philip Henrik Thomsen, håber jeg kommer med på video. Philip, det er du lige nu. Philip Henrik Thomsen, elsker jeres musik. Sindssygt mand, og donerer tre gange lige streg. Det er så sindssygt mand. Jeppe, skud ud til Louis, din baus. Må jeg få din Arto? Jeg er sgu for gammel til nogensinde at have haft Arto, da jeg keder jeg skufter. Det er ikke autograf. Der står Arto. Det kan være, det er sådan en autograf. Jeg håber ikke, det er autograf. Det har jeg sagt før, jeg skriver af helvede til. Så hellere lad os tage en selfie eller et eller andet. Okay, og her er en af mine favoritter. George W. Bush. Det er Victor Gerhardt vil bare sige, at jeg savner din krop. VG for helvede, mand. Daniel Eisen Christensen. Skud ud til Louis.dk's musik. Tusind tak, Jan Terp Christiansen. I husker måske Jan fra, at vi var til hans 50 års fødselsdag. Jan er sindssygt meget en del af den kanal. Det er alle, der følger Team Loud & Proud. Men Jan har en helt speciel plads i vores hjerte, så skud ud til dig, Jan. Og så Nikki. Og der står heller ikke noget, så Nikki. Til dig, til alle andre, tusind tak for jeres donationer. I kan få jeres shoutout her på kanalen på MobilePay 0659TC. Og så let's fucking do this shit! That you're faking, but seeing ain't believing. I know now. I take all your stupid, burn it as my fuel, yeah. 'Cause we're running out of time, so I'm gonna make it mine. The chosen one, I'm not the one to underestimate. I want to be not known to crush the structure, rust to be. Gustav har smidt sin bilnøgle væk, og nu bliver hans alarm ved med at gå af. What the fuck? Hvordan kan han smide den væk på så kort tid? Sidder den ikke der? Har du smidt den skaldfald? Er den i lommen? Nej. Er den i tændingen? Er den i tændingen? Nå, hvad? Der! Fuck, jeg lagde den her.
Han har så haft den i hånden, mens han smed dåsen. Og han har smidt nøglen over. Så ses vi der. Ja, hvis du ikke vil betale med kort derovre. Jeg vil betale med dig. Okay. Kan jeg lige tage den på Martin? Jeg vil også have den på Martin. Hey! Goddag, den unge dame og den unge herre. To stykker stak. Jamen, det er, jeg er godt opdraget jo. Hold da nu op. Lige præcis. Rocker den fucking Tim Lauden Proud U, rocker den fucking YSMF Cap, rocker den fucking YSMF U, rocker den YSMF U. Og her er Gustav. Melanie rocker den fucking Louis.dk. Der er merch overalt, og så er der Gustav. Prøv at se, hvad jeg kan spot langt væk. Endnu mere YSMF merch. Alt vel? Så er jeg lige foran en sonderforbind. Nej, det hedder de jo så ikke. Det er jo en teknobajer. Nej. Hvad skal du gøre? Hvad sker der, mand? Hold kæft, du ser sharp ud, mand. Men ikke i jakkesæt dag. Kæft, mand. Men ikke i jakkesæt dag. Kan man seriøst gå i barn her og bare sige, at jeg skal bare en kasse var? Hold kæft, det er effektivt, mand. Nu er det jo cirka noget, der minder om 18 år siden, jeg har været til traktortræk sidst. Ja, det kan man godt se på din forklædning. Men skulle jeg have været i overalls, eller hvad? Ja. I ligner, I skal til fest. Det skal vi nok. Hvad? Men det her, det er jo i teorien sådan, jeg ser ud, når jeg skal til fest. Det er en hullede shorts, og ja. Skal du lige op der lidt. Jeg tænkte faktisk, at jeg vil tage... ja, jeg tænkte lidt samme tanke som dig. Jeg ejer bare ikke gummirøjser, så jeg var sådan lidt... Nej, du er til trækstøvler. Min gummistøvler står ved dig. Din røjs. Ja. Landmandsfiletter. Ja. Landmandsstiletter. Den har jeg sgu ikke hørt for. Jeg ved, om der er nogen, der bliver pissed, hvis jeg bliver min rum op. Nå, jamen efter lidt... Får du lige en... Efter lidt jagen frem og tilbage, så fandt vi Victoria, som er kæreste med Mark. Og Mark er vist ham, der er the big dick her. Eller i hvert fald står for det. Og Mark var helt cool med, at vi brugte droneoptagelser herfra, så... Det er godt, at vi kan gøre det lidt ekstra fedt at følge med her på kanalen. Så jeg tror lige, at pakke dronen ud og få den op, og... Så prøver vi at lave sådan lidt, både fra GoPro og drone, og så se, hvad vi kan få ud af det, så... Velkommen til Sønder Vissing. Velkommen til Traktortræk. Lørdag den 9. oktober. Let's fucking do this. Det, der sker nu, jo, det er, at... Hvad er det for en app? Vi skulle have lagt en pind med over bålet. Der er alt for lidt væk på den slæde, der. Der er heller ikke rigtig noget røg, tænker jeg. Det kommer. Jamen, jeg skulle lige sige, sådan nogle moderne maskiner, de ryger vel heller ikke meget. Nå, men jeg tror, jeg var måske 14. Så det... Jeg kan godt hilse at sige, at der er sket lidt siden. Nu er der jo kommet motor på. Dengang, der var du bare heste. Hold kæft, din kæste, ikke var godt. Hvad? Du må alligevel ikke være ved, hvor gammel du er. Martin er jo snart 40. Jeg har Frederik Klasse. Det der, det er jo Helene Fischer, hvis du lige skulle være i tvivl. Hvem er Helene Fischer? En tysk sanger. Ja, sangen, eller? Nå, ja. Det er hende, der... Ja, det var det, jeg mente. Ja, det var jeg faktisk i tvivl om. Men det er fordi, at jeg hører så meget P3, som du regner med. Hvad? Jeg hører lige så meget P3, som du regner med, jeg gør. Så det er meget let. Det spiller de ikke der. Det er Give Nær Radio. Hvad eller Radio Årdalen. Så vi heller igen. Det er Give Nær Radio eller Radio Årdalen. Eller Limpio Slakke. Ja.
Hej YouTube. Hej vloggen. Det plejer jeg ikke at være så akavet her, vil jeg lige sige. Når mig og Sigurd er sammen... Nu er der drukket breezer, så kan det kun gå en vej. Hold op, det er én breezer. Åh, jeg er modtaget. Har I nogen favoritter, Pia? New Holland. Hvad? New Holland. Tak. New Holland, ja. Ja, tak. Ej, det er fandme. Hvem fanden er Finn? Finn? Nå, Finn? Nå, modtaget. Modtaget. Jeg aner ikke, hvad fuck jeg laver her. Jeg er vitterligt. Står der to piger her. Jeg ved ikke, hvor gammel er. Hvor gammel er I? Der står to 15-årige piger, som tydeligvis ved langt mere, end jeg gør. Så alt er godt. Ja, det tager jeg dit ord for. Fuck, det er sygt med jul der. Ved I, er der ikke nogen regel for, om du må køre med tvillingehjul, eller det? Nej, det er bare fyrt den af. Ja, modtager. Brolund, nu er du jo min... jeg har jo lige besluttet mig, hvor du er absolut mit ekspertpanel. Jeg kommer til at gå til resten af dagen. Ja. Der vil jeg lige hurtigt komme med en kæk bemærkning. Hvis der er nogle spørgsmål, du skal fyre af, så er det nok inden for den næste halve time, fordi det kommer til at blive værre og værre derhenad. Det er sjovt, fordi jeg har på fornemmelsen, at Brolund, han føler sig klogere og klogere for hver gang, der kommer en... Lipsis. Kan jeg spørge, siden man godt må køre med tvillingehjul, hvorfor vælger alle så ikke at gøre det? Det er fordi, når du kører med tvillingehjul, så må du ikke køre med fjeldstræk. Prøv at se, det var jo det bedste svar. Ja, hvad er egentlig bedst, Brolund? Hvis den kan få bide, så er det selvfølgelig bedst med de trækkende hjul, at den kan få bide. Ja. Okay. Så det er faktisk i teorien, at det er jo en strategi, man går op med sig selv. Ja. Motor. Det er sådan lidt 50-50. Ja. Okay. Det giver sådan set meget god mening. Ja. Nej, jamen, som I kan se, når man bare har Brolund med på sidelinjen, det er lidt ligesom at kommentere en fodboldkamp sammen med Brian Laudrup. Man får lige lidt input, man ikke havde i forvejen. Og se lyset af, jeg ved fuck all om traktortræk, så er det måske en meget god idé, jeg har valgt at stille mig blandt de her jungs, som rent faktisk står. De har endda udsat lillemor til at stå og følge med på point. Jeg ved ikke engang, hvis de gav mig det der ark og sagde, hey Louis, følg lige med på point, så vil jeg stå sådan her. Ja, det gør vi bare det, der står på min ryg, jo. Åh, det er verdens bedste jagt, det der. Undskyld mig, de her. Jeg er nødt til lige igen at forstyrre jer, for lige at få en ekspertkommentar. Hvad giver Fulbro af point? Max. Okay. Er der så en, der kan fortælle mig, hvad max er? Det er fordi, at hvis de trækker fuld pull i første træk, så går de videre til pull-off. Modtaget. Hvis de ikke trækker fuld pull i første træk, så får de et andet træk til at forsøge at lave fuld pull. Ja. Og alle dem, der ikke trækker fuld pull i første og anden træk, de går ikke videre, de er ude. Motor. Så, og så må jeg lige komplimentere dig for en fantastisk smuk hovedbeklædning, min dreng. Det var lige det. Tak for hjælpen, dreng. Der var full pull igen. Chop it.
noget, vi har arbejdet med i skolen. Det er faktisk ikke nok. Når der kommer en masse Ferguson, så er der sgu ikke vi mænger os lige med dit lokale, ikke, Martin? Jo, jo. Jeg er fandme ikke lokal, jeg er for Langeland. Hvad fanden laver du her? Det er i hvert fald ikke lokal, nej. Jeg går på efterskole herovre af. Nå. Så er det lige for veninder, der bor her, så. Ej, det er sgu da hyggeligt, hva'? Det er fint. Er der traktortræk på Langeland? Ej, vi har sådan en have traktortræk. Problemet er ikke, at bare trækker sig, ikke? Hvor er I løfter, så? Lige smide udenom her og bede om en Carlsberg Sport og en Cola Zero ved dig. Hvad siger du? Jeg har kun en mælke Coca-Cola. Var der ikke en Zero inde i køleskabet, synes jeg, det så ud til, med sorte etikette? Ja, tak. Jamen altså, det er jo næsten heller ikke til at vide. Det er jo det. Du står om efter andenpladsen. What is up, all you sexy motherfuckers? Vi bremser lige videoen i et ganske kort øjeblik for at sende et massivt skud ud til sponsoren af den her video, som er Trailer Nord, som er beliggende i Hjørring. Trailer Nord er en af Danmarks absolutte bedste og skarpeste inden for trailer, når vi snakker salg, udlejning, service. Hele pisset. Har det noget med en trailer at gøre, så Trailer Nord dem, I gerne vil have fat i. De er specialister inden for Variant og Brænderup trailer, men kan helt sikkert også hjælpe jer med rigtig mange andre mærker og andre problemstillinger, I skulle ligge inde med. Trailer Nord har en rigtig fin webshop, som I bare kan gå ind og besøge. Se lidt nærmere på, hvad de kan gøre lige netop for dig. Så står du med et eller andet trailerproblem eller en kommende trailer, du gerne vil have, så smut ind på Trailer Nords hjemmeside, den er linket lige her. Og så få en eventuel skriv til dem, de har en rigtig formidabel kundeservice. Og ellers kan I altid gå ind og købe en trailer derinde, de har landsdækkende levering. Det vil sige, det er fuldstændig meget, skal du bruge en Brænderup trailer i Padborg, eller skal du bruge en Variant trailer i Herfølge, Næstved, whatever. Så fihu fat i Trailer Nord, så skal de nok opfylde alle jeres behov. Sidder du derude med en virksomhed, hvor du godt kunne tænke dig lidt mere fokus på dit brand, så er vi aldrig længere væk end at skrive en e-mail til louis@loudenprod.dk og blive sponsor her på kanalen, så tager vi jeres produkt og fremhæver det til en virkelig aktiv skare, der følger med her på kanalen, og selvfølgelig også ud over vores social medias. Og med det, tilbage til dagen. For et 100'erne breezer. Det er tid til techno bare her. Jeg har ikke fået andet. Ej, jeg har fået en øl. Men jeg valgte ikke at drikke øl, fordi det giver en dårlig ånd. Så jeg tænkte, breezer er bedre. Det er jo squash i voksen udgave, det her.
Det er det bedste freezer, der er den her. Og dem, der siger andet, de taber. Vi skal bare holde jeres kæft. Ja. Jeg synes bare, at jeg hører meget af pineapple, at den folk går efter. Ja, det er fordi, de taber. Det er fordi, de er lort. Det er lort. Det er lort, altså. Lad os lige prøve at høre i kommentarfeltet. Hvad er man mest til? Breezer i... Orange, orange eller pineapple? Ja, eller hvad er jeres yndlingssmag i breezer? Måske bedre. Der er vel også andet end de to. Og rødder. Jeg begrænser, hvor meget man kan vlogge herfra, eller hvor meget der er at sige, og hvor meget underholdende der er at sige. Men jeg vil sige så meget, jeg er glad for, at Greta Thunberg ikke er gæst her. For det kunne hun nok få lukket ned her. Der er sgu et eller andet fedt med maskineri og power og røg.
den vej! Det her, hva? Ja, hun er min dame! Nej, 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 nej! Hvor kræft det, man lyder på! Hvad er det derfra? Tag den derfra! Er det live? Er det live, der sker? Satans også! Vi rammer den lige sted. Følg Martin, han gør det kraftedet med godt skål ud. Det var som noget kys på den. Nej! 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 Video til. Nej! Ah, filmer du? Ja. Ej, okay. Okay, brændt. Brændt alligevel. Jeg glæder mig til at se jer på YouTube. Jeg tror på dig, ærligt. Jeg tænkte... Er det jer, der udfik et køn? Ah! Jeg er glad. Kærligheden sejrer altid. Det er fandme godt nok meget mere fest til traktortræk, end jeg på nogen tænkelig måde havde forestillet mig. Det vil jeg godt ærlig indrømme. Men det er fucking fedt. Vi skal køre med Melanie hjem. Og Melanie har i hvert fald i 3 timer sagt, BMW kører klokken 17:00. Sharp, altså som i skarp, som i ingen slinger i valsen. Klokken er nu, det ved jeg ikke, 17:13 eller sådan noget. Melanie har bakket bilen helt ned foran indgangen, fordi hun er fucking træt af at vende. Og på lige se, Stivlis har nu lige revet sig fri fra alle de her kærlige fucking mennesker. Det kan jeg godt. Vi ses, Mikkel. Hold kæft, mand. Jeg siger bare nu, Sissel tager skideren. Hvad for skideren? Det er 100%, at Sissel tager fuld skider på det her. Ja, dem har jeg lov. Sissel vil gerne lov at sige undskyld. Ja. Sissel, har du lige tisset på dine sko? Ja. Det er bare sol. Det er ikke sol. Nej, men du kan lige en grænsetom af. Det er så fucking godt, fordi så når jeg snakker, ikke også, så presser jeg stadigvæk tis ud. Men hvis jeg stopper med at snakke, ikke også, så er der ikke noget tis. Så bliver jeg ved med at snakke. Jeg presser den. Ja, det er godt. Jeg håber ikke, jeg presser en lille pøl ud. Ej, sidst. Nu holder. Oh my god, man. Kæft, man. Hvad er det der? Jeg ved det ikke. Det er din ven. Det er... Så har jeg ikke ramt noget. Det er Sissel, der har fået 2.500 teknobajer. Ej, så mange er det altså. Motherfucking back where we started. Forskellen er, at en af os nu har en promille på over 1, og den anden af os kommer til at køre kattien. Det kunne godt være mig. Måske et godt tidspunkt at sige tusind tak, fordi I fulgte med på endnu en. Her på vloggen, en tur til noget traktortræk. Endnu en, syng det nødt op, men endnu en, Sissel. Yeah, rap the shit med mig, Sissel. Go, go, go. Jeg kan ikke rap, okay? Jeg kan ikke rap. Massivt shoutout til Trailer Nord for at sponse den her video her. Der er ikke noget federe end at have sponsor med i ryggen, udover at have jer med, fordi så kan man lige gøre lidt ekstra. Så kan man blive kørt i BMW og drikke Sissel fuld og alt muligt lækker. Det er sådan noget, de rige gør. Men igen, husk at subscribe, husk at like, husk at dele den her, og så husk, for guds skyld, det gode humør. Aldrig miste gode humør. Vi ses på den næste. We are team loud and proud.